Velkommen alle sammen til Boogity Bobbity Dead Space 3. Yay! Jeg har ikke optaget i noget tid, fordi jeg har haft tekniske problemer, men den sang, den kender vi vist alle nu om dagen. Kan vi alle synge med på. Så ja, let's move on, før jeg siger noget mere dumt, men det kan jeg ikke love, at det ikke kommer til at ske igen. 13 days ago, Agent Ellie Langford and her team attempted a blind shock to an uncharted planet. She believes it holds the secret to stopping this Parker epidemic. But we've been unable to make contact. Our number one priority is finding and securing Agent Langford and her team. Nå, så det siger du, hva'? Hvorfor at du snakker sådan om min dame? Det vil jeg gerne lige vide. Det kan godt være, at vi har vores problemer, men hun tilhører mig. Den crazy dame med kun et øje, eller sådan noget. Jeg ved godt, det fungerer skidt, at jeg ikke fik gennemført det under toren, men hey, det kan ikke blive ved... Oh shit. Det kan ikke blive ved med at tude over. Vi må bare videre. Onward. Roll on out. Autobots. Roll on out. Ja. Og satan er vi lige på vej hen. Wow, crazy. Hvad der også er endnu mere crazy er, at spillet kunne køre 30 frames per second, hvis jeg ikke tager meget fejl. Det gjorde det i hvert fald inde i menuen. Forstår ikke, hvorfor det ikke kører 60. 15 seconds to target. Standing by to D-shot. Alright, people, we're going in blind, so stay tight on that exit vector. Rosen, count it out. Exit beacon locked. De-shocking in 5, 4, 3... Det er kommet til at gå godt. Yeah! The hell is that? The moon. What's left of one? Hmm. Great. Frozen, ah, shit. Ja, yeah, okay. Okay, hvad er det altså? Bare noget debris? Fair enough. Christ, this place is a junkyard. Fit, more like a graveyard. Any sign of Ellie? But it's serving the first person now. I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry, they're sovereign colonies warships. Tag info. They'd be over 200 years old. Wait, wait. Reference to Prologue. It's an SOS coming from that ship dead ahead. The CMS Roanoke. It could be Ellie. Roanoke. Yeah, let's hope so. All right, Rosen, close to 500 clicks. Aye, sir. Clicks. Those lights. The beacons? Hang on. No. My! God damn it! Åh, hvorfor vidste du ikke det? Klaphat. Nu må du fandme dig. Oh, nej. Ja, okay. Du skal ikke... Du skal ikke tro, du får en forfremmelse alligevel, da. Jeez Louise. Nå. Isaac, det går da, som du plejer. Hvad helvede stille. Nu skal jeg bare løbe en masse. Ja, ja. Det var min... Nå ja, jeg havde ikke et våben før, eller hvad? Nej, jeg giver den til ham. Det... Giv mig en suit! Super. Tak for hjælpen, jackass. Så lad mig løbe. Se mig. Jeg er Isaac. Jeg kan ikke løbe ordentligt, fordi jeg er så meget under stress. Så må han jo ikke trække vejret. Støren skulle da. Der er ikke noget... Ja, okay. Tyngdekraften, det er én ting. Men er der ikke brud på skibets... På skibets... shield, eller hvad? Er der ikke åben ud til fucking space, det der, bror at sige? Wow, pas på. Pas på, Isaac. Vi skal nok nå derhen. En gang. Ja, ned. Gør det. Åh, okay, okay. Så... Sådan kunne vi også gøre det. Åh, oh, der er der vist en tæske lækker suit, der venter på mig der. Aps, den så er jeg. Der er ingen andre, der har sagt shotgun der. Okay. Jeg synes altid, de finder en ny måde at give ham en, hans suit på i alle spil. Sådan han tager den også på på forskellige måder. Ifører sådan alt det der. Nå ja, hjælp den. Hvad med den? Se, nu må han ikke trække vejret. Så. Åh, oh, Christ. Kom nu. Efter den, for helvede. Great! Så er vi tilbage. I'm gonna try to free it from out of here.
fedt. Skal jeg så... Jeg skal tilbage, skal jeg ikke? Wow, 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 wow. Der var en nice. Tak, ammo-klip, som passer til alle våben. I can see the room. Rosen, Locke, brace yourselves. Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of the Eudora. Everyone find something to hang on to. Super. Skal jeg så ske? Release. Active. Oh, shit. Okay, sådan kører vi simpelthen. Så I alle sammen får sus på? Godt så. Jeg kan godt lide, hvordan alle mine kommentarer til det her spil lige nu. Det er bare spørgsmålet. Hvad fanden sker der? Jeg forstår intet. Ja, ja, I know. Skal jeg skyde dem? Åh, oh, shit. Hvad fanden? Nå, ja, jeg kan ikke styre sigt, kun jeg skal bare... Isaac, where are you? I'm coming. Just hang on. Christ, man. Hvor, der er jo auto-aim. Hvordan giver det mening? Nej, ikke. Det er faktisk lige meget, om det giver mening eller ej. Hvorfor er det implementeret så? Nå, okay. You flew too high, motherfucker. Åh, oh, shit. Nej, jeg skal også huske boost. Glem mig. Jeg skyder bare med alle sammen. Wow, dude. Ej, come on. Jeg crazede den kun der. Sådan. Nu booster jeg igennem det hele, jeg er ligeglad. I når ikke engang at se. Prøv at se, hvor stærkt det går. Wow, dude. Så skyd alle de der fucking mines, jeg er ligeglad. Skyd. Så derind med mig. Awesome. Jeg er lige her, smart. Jeg skyder bare alle de her fucking mines her. Jeg skal jo lave et eller andet, mens I bare brokker jer overalt. Sådan, nu er jeg. Nu er jeg, næsten. Fuser. Kom nu, kom nu. In space, no one can hear you, panic. Shit, det kom til at gå ud. Fuck, fast. Shit. Okay. There we go. Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock? Yeah. Yeah, you think there's air on board? Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so. Undskyld, jeg siger det. Det her, det burde være så fucking en åbenlyst lille dum ting, at alle burde lægge mærke til. Hvordan kan han stadigvæk have luft? Vi har lige fløjet igennem alt det der shit der. Jeg ved godt, at de har givet ham sindssygt meget oxygen, hvor de andre spillere skulle upgrade det og det der. Men, Jesus Christ, han burde have meget mindre end andre. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get inside. Hvad er det her? Hvad er det? I don't get it. Hvad gør den? Nå, okay nu. Prison band. Super. Nå, jeg skal bare holde den nede. Det er endnu mere udfordrende end de andre quick time events i de andre spil. Det er jo crazy. Well, you've got air. Dust. Yeah, you like it, Isaac. No. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Mm-hmm. Det er virkelig besværligt. Jeg skulle bare vide. All is lost. Jamen, så føler du dig nok hjemme, var Isaac? Det kommer til at gå godt der, kan jeg mærke. Du har haft så god. Du har haft så stor succes på det område, må man sige. Nej, den er bare ikke operation. Den kan jeg bare ikke samarbejde med. Nej. Fik jeg en part. Heavy standard frame. Skal selvfølgelig siges, at jo, jeg har prøvet Dead Space 3 demoen, jeg vidste ikke om jeg skulle eller ej. Men jeg prøvede den, og jeg var ikke imponeret. Men ja, bare lige så I ved, hvis jeg reagerer lidt mærkeligt over for nye ting. Men ja, det der part-system, det havde jeg set noget af. Hvad nu der? Kinesis. Selvfølgelig kan der kan bruges med kinesis. How much longer? Yeah, we're working as fast as we can. Mark's really pale. I can't stop the bleeding. Hey, Isaac, okay, meet me at the door. I can let you in from this side. Yeah, sure thing, Jackass.
I'm coming. Nu er det ham, der giver ordre igen. Jeg kan godt lide, hvordan det, der var en sag, der var... Now you're giving the orders, og sådan noget. Det er bare en reference til, at... folk er fucking trætte af, at han tager imod ordre og Isaac hele tiden. Send me the coordinates. I'll go check it out. Yeah, bro. Don't stray too far. That's an order. Ej, hold da lige med alle de ordre der. Super. Jeg smutter. Bye, guys. Men det var de to andre. Men det er et seriøst spørgsmål. Hvor er de to andre? Jeg vil gerne lige se, hvad de laver. Altså, Jesus Christ, de havde problemer lige før. Nå, Tesla et eller andet går i stolen. Tesla Core. Great. Har jeg egentlig stadigvæk to på dem her? Det har jeg sgu. Awesome, awesome. Ugh. Det ser da gross ud, det der. Nå, moving on. Hvad er nu det her? Det ser pænt ud, det her rum, fordi jeg prøver demoen. Crazy. Den her kender jeg også. Upgrade circuit. Selvfølgelig. En til reload. Awesome. Jeg kan have to. Måske tre, fire til reload. Men en, det går nok. Jeg overlever. Jeg brokker mig jo aldrig. Nej. It's too thick. Okay. Det var bare et gæt. My cycle open if I can power it up. Åh. Hvordan skal ingeniøren Isaac klare den? Åh, nej. Det virkede. That did it. And there's a bench on the same circuit. Bench? With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this one. Yeah, smart thinking. Åh, hvad? Han kaldte mig smart. De er bare bedste venner nu. Haha, man. Glæder mig til at give ham en high five og alt det der.